kerneenergi. Kerneenergi er kraftværker. Strålingsenergi, lysenergi. Solenergi er strålingsenergi. Kemisk energi. Varmen gør, at træet begynder at brænde. Når det brænder, sker der en kemisk reaktion, hvilket gør, at materialet spaltes og frigiver energi. Varmeenergi, termisk energi. Termisk energi bliver i dagligdagen ofte kaldt for varme. Det er en energiform, som ligger lagret i atomer og molekyler. Elektrisk energi. Her har vi lavet en opstilling, som viser elektrisk energi. Med opstillingen, som vi har lavet, viser vi, at pæren lyser på grund af strøm. Beliggenhedsenergi, potentiel energi. På toppen af bjerget kan man se sne, som i dette tilfælde er beliggenhedsenergi, fordi det ligger stille. Bevægelsesenergi, kinetisk energi. Kinetisk energi er også bevægelsesenergi. Når sneen smelter op på toppen af bjerget, begynder det at trille ned ad bjerget. Ned i den hul i bjerget, hvor der er en turbine. Det sker også på den anden side af bjerget. Når det kommer ned til turbinen, kører det igennem turbinen, som kører rundt, og ved det laver det meget strøm. Det strøm, det kommer så ud til husene via strømledninger, og ellers så kommer det vand, som var igennem turbinen, ned i floden, som er forbundet.